3 udskiftninger for Estland, 3 substitutions for Estonia. Out for number 10, Arshon Pavlov. In number 11, Ivan Tofayev. Out 5, Carlis Karo. In number 2, Alfred Tavisar. And the third final substitution, out number 19, Patrick Vilmar. In number 18, David Andreas. Mulighed til Danmark. Stor chance at få sig. Morgan.
Fra afslutning også fra anden side af. Kigge der. Fuld længde for Korea. Direkte. Så gjorde vi til tide. Det var nips. Ja. Så tværs. Sidst. Kill. Afslutningen kommer der! Så er det 4-1 til Danmark. Målscore med nummer 15, Arnold Sipsier. Op i det korte hjørne. FC Midtjylland talentet til Danmark. Danskerne.
Substitution, Estonia, out with number 20, Nikita Mikhailov. In number 8, Daniel Aganic.
Danmark fortsætter udskiftning udenfor med nummer 11 Holger Sørensen, og her kommer med nummer 8 Valdemar Ibsen. Valdemar Ibsen. Tak. Og vi fortsætter også lidt udskiftning udenfor nummer 13 Massar, og her kommer nummer 11 Massar Kielsen. And substitution for the Soviet. Now the 17 Mark Fetshoff and number 16 Lars Dietrich Leopold.
Skudhold. Bærer støttebenet over til venstrebenet. Plads. Jagter. 1300. Så det er helt situation der. Danskerne.
Udegår nummer 2, Mathias Madsen, og indgår nummer 3, Christoffer Ullund. Derfor fortsætter også en udskiftning, udegår nummer 15, Harald Sandsir, nummer 20, Sindsir. Og indkommer fra Alexander Lind. Tæt på for scoring, men han gjorde det. Så er det bare taget. Og I har også tilskuertallet for dagens kamp. Vi er 307 tilskuere. Tak for fremmødet. Vi kan også være så på med det næste række efter kamp. Vi sparer i sjældent fodbold og det For today's match, we have 307 spectators. Please be aware of the latest players who are giving up football south of the day. We kindly ask you to stay for a few minutes. We remind you that it is not allowed to enter the field. Trykke nu mål. 5 til Danmark. 3 til Danmark. Og så lægger også 5-1 til Danmark. Målscorer var med nummer 9, Noah Krøge. Og det var jo også for at tredje. Keeper derinde for han lagt den over, det gør han. Situationen. Skarto. Tværs. Ny skud ud på venstre side. Tværs. Lægger han ned i siden. Så er det bøtterne der. Nyt hjørnespark. Så står 5-2, og det var et selvmål.
Tillingstiden er på minimum 3 minutter. Added time minimum of 3 minutes. Bagerst i feltet. Sidste her. Til Danmark.